Goddag og velkommen til Hjertetanker. Jeg ved godt, det er lidt mærkeligt at se mig igen, fordi der nærmest har været et års pause af Hjertetanker. Og jeg troede i grunden, at Hjertetanker var dødt, men de sidste uger her, så har jeg tænkt, nej, jeg tror, det skal genopstå. Ligesom at Jesus han genopstod efter 3 dage, sådan tænker jeg, Hjertetanker, det skal også genopstå. Og grunden til den lange pause er i grunden ikke, fordi jeg ikke har ville dele Hjertetanker. Ikke fordi jeg ikke har ville give noget af det, som jeg oplever at stå i. Men efter sidste sommerferie, hvor jeg holdt en lille pause, og tænkte, efter sommerferien, så starter vi igen. Så skete der alle mulige ting, både privat og arbejdsmæssigt, som virkelig var en udfordring. Jeg oplevede nok en tid, som var mit livs største storm, både sådan privat, men også på arbejdet, hvor en af mine nærmeste medarbejdere i kirken, han blev lam, og lederne af vores børnearbejde fik kræft og døde i løbet af efteråret. Der har bare været en lang proces, hvor jeg har oplevet en masse kampe og en masse storme. Og så derfor så har det taget noget tid, før at Hjertetanker kunne genopstå igen. Og jeg kunne godt tænke mig sådan at reflektere lidt over det her med at være i en storm. Være udfordret af livets omstændigheder, som vi ofte kan opleve. Og i Nye Testamente kan vi læse om, hvordan at disciplene på et tidspunkt er ude at sejle på søen. Og der er meget blæst og storm, og de råber og skriger, og de er dødsangste. Og så er det, vi ser, at Jesus han kommer gående ud til dem på vandet. Og det interessante er jo, at Jesus kommer til dem midt i deres storm. Hvor at vi ofte beder og håber, at kan vi ikke bare komme ud af den her storm? Kan vi ikke bare blive revet ud af alle de problemer, der kan være? Kan vi ikke bare blive revet ud af det og blive beamet væk fra problemerne? Og det er selvfølgelig en bøn, vi godt kan bede, men det er bare ikke sådan, at Gud opererer. Det er ikke sådan, at livet er. Fordi det, vi kan lære om beretningen fra disciplene, det er, at Jesus kommer gående til dem midt i deres storm. Han er sammen med dem midt i det, der er svært. Og det er lige præcis det, at Gud længes efter at gøre med os, når vi oplever livet af en udfordring. Når vi oplever, at masser af slag bliver tabt. Når vi mærker tvivlen komme. Når vi mærker, at håbet er ved at forsvinde. Når vi bare synes, det er hårdt og stresset. At i stedet for at tage os ud af stormen, i stedet for at tage os ud af problemerne, så vælger Jesus at træde ind sammen med os og være til stede midt i stormen. Han vælger at være sammen med os, så han kan gå igennem stormen sammen med os. Og det er lige præcis det, som vi kan håbe på. Det er, at Gud, han kommer og er nærværende og er med os i stormen. Så vi må gå igennem stormen, så stormen ikke tager os ned, men vi rent faktisk bliver styrket af stormen. Og ofte så stiller vi spørgsmålet, hvorfor midt i stormen? Hvorfor det her? Hvorfor mig? Og det er et spørgsmål, der på en eller anden måde kalder på, at vi vil have en forklaring. Det handler om, at vi sætter os selv i centrum. Det handler om, at nu skal vi vide, nu skal vi have vores ret. Men hvad nu, hvis vi begyndte at stille spørgsmål midt i stormen? Hvad så nu, Gud? Hvad så? Hvad skal der ske? Nu oplever jeg den her smerte, den her krise. Hvad så nu? Og spørgsmålet, hvad så nu, åbner op for håb. Åbner op for, at det sidste ord ikke er blevet sagt. Åbner op for, at der er en fremtid. At der er en vej at gå. At der er noget, vi kan lære. At vi kan blive styrket. Så lige meget hvilken storm du står i, eller lige meget hvilket stressniveau du er på, lige meget hvor det er, du tvivler, så håber jeg, at du vil opleve, at Gud kommer til dig midt i stormen. Midt i det, der er udfordring. Og du må lære at stille spørgsmålet, hvad så nu? Så Gud kan bruge din storm. Så Gud kan bruge det, der gør ondt. Så Gud kan bruge din krise til at styrke dig og give dig en ny fremtid med masser af håb. Vær stille. Gud, tak fordi, at du er med os lige meget, hvor vi er. Og tak fordi vi må få lov til at opleve, at du kommer midt i stormen og redder os. Ikke ud af den, men igennem den.
og vi må få lov til at opleve, at du er nærværende lige nu. Og der, hvor at der ikke er håb, der kommer håb. Og der, hvor der ikke er nogen vej, der viser du os en vej. Amen. Tak for nu, og bare vent, der kommer flere hjertetanker, og der går ikke lige så lang tid som sidst.